det der. Sådan her. Lumsen, den er lumsen inde under mig, og så skubber jeg mig op, mens jeg holder lumsen fremme. Prøv lige for sjov, drenge. Prøv lige for sjov at tage jeres bolde. Prøv lige for at tage en bold alle sammen. Sygt vej, det er godt. Det er virkelig flot. Og op igen. Husk, hælen skal blive i underlaget. Hvis I kan lade hælen blive, vil det være rigtig godt. Vi prøver. Prøv igen. Hælen bliver i jorden. Lumsen ind under jer. Lad det her svæld maven. Og op igen. Og kæft, hvor er det flot, det der, drenge. Det er vildt imponerende, at I kan det der. Så går I en lille smule op, og herfra nu, der sætter I fra. Sådan. Og så prøver I igen at tænke det der med, at når man hopper, så gør man ikke sådan bagud i ryggen. Man er spændt, så man hopper sådan. Man spænder i forsiden, når man hopper. Hold i gang. Og langsomt ned, og så sætter I fra og hopper højt. Giv den gas. Super lært. Prøv igen, frem til ved. Gå langsomt ned. Pas på hælen af jorden. Numsen ind under jer, og hop lige op i luften. Lad det stærkt. Lad det højt i gælder. Og tænk eksplosivt. Og I må give gas, når I har tænkt, at når I laver det her, så er I varme. I må give det hånd til. Prøv at sætte en kraft længere ned. Prøv en gang, når I er sådan midt. Ja, godt. Ja, en gang til. En gang til. Jeg siger 1, 2, 3, hop. Er I klar? Gå ned. 1, 2, 3, hop.